Hvad ved vi om den grotte her? Vi ved, at der er 113 meter ned til bunden. Og det er sådan forskellige etaper. Så man tager lige 20 meter, og 15 meter, 20 meter. Og så kommer der en lidt lang nedstigning til sidst. Nu er jeg ved at binde mig ind, så jeg kan komme afsted. Det gør jeg allerede lidt forkert, fordi jeg er lidt nervøs. Nu prøver jeg lige at tænde hjernen. Der bruger vi sådan en brussikslynge her som sikkerhed. Det sætter vi herop. Og se nu under alt mit udstyr her. Det er sgu lidt dumt at blive der. Inde under alt mit udstyr, der har jeg en reprinse. Som jeg skal bruge til at rappelle ned med. Nu vil jeg godt lige have siddet omvendt. Den der vender ned. Så laver jeg lige det sidste sikkerhedstjek. Den er låst. Den er låst. Og lys i pæren. Vi ses om nogle timer. Dejligt snævert.